pølse. Og nu holder du op med at sige pølse. Du siger pølse hele tiden. Hvad har I? Vi har min marinade. Skal vi have de mørbrød eller hvad? Jo, Bjarne skal der have en mørbrødbøf. Og din marinade og frikadeller går heller ikke som barnbrød. Det er muligt, at jeg har nogle problemer med min marinade i øjeblikket. Men du skal ikke sige et ondt ord om mine frikadeller. Hold da kæft, mand. Bjørn, prøv lige at smage den her marinade. Prøv lige at smage den her marinade. Nej. Prøv lige at lugte til den her marinade. Prøv lige at lugte til marinaden. Det lugter godt, ikke? Holger, han var der. Og han provokerer, du ved, hvordan det er. Hvad gjorde du så? Så skar jeg 13 fileter af hans indben og lagde dem i marinade. Hunden elskede er bare den. Ganske enkle, man er simpelthen alene med en yndig pige. Det her, det er ganske almindelig kyllingfiléer i marinade. Det kan da ikke passe. God marinade. Jeg kan ikke finde noget af den. Ja, der ligger nogle jointstumper på gulvet, men den finder man jo alle steder. Nå. Men hvis det ikke var kød, du solgte, hvad var det så? Kylling. Ja. Jamen, så er det jo slut, Bjarne. Det vil folk ikke have, så stopper det her. Det tror jeg ikke. Jo, det tror jeg nu nok. Og det er godt. Hvad smagte din marinade? Ja. Den er god. Det er faktisk den bedste marinade, jeg nogensinde har smagt. Den er god. Jeg tror slet ikke, kød er så lækkert. Jeg tror faktisk, det har været din marinade, der har gjort det. Siger du til mig, at min marinade, den er god? Ja, Svend, jeg siger, at din marinade, den er god. Det synes alle.